I dag er det en lifehack. Hvad? Ja, så lige sådan en eksperiment. Eksperiment lifehack-agtigt. Men den første, det er, at vi skal spise læbemad. Ja, jeg henter lige noget live. Ja, det handler simpelthen om, at den første, vi blander to, på grund af, at vi tænkte, at chili var jo stærk, og så kunne det her lifehack dæmpe ned. Det her, det er, hvor man spiser en chili, så tager man læbemad her, og det burde simpelthen ligesom hjælpe på, at det ikke skulle være så stærkt. Ja, Men hvis den her, det gør sådan med, at man ligesom, at der kommer luft ind. Når I bunder sådan en her, så sker der jo det, at der kommer luftbobler i. Det vil der simpelthen ikke gøre med et sugerør. Så på grund af, at der kommer luft ud af det her, og så I får se, hvad det er. Men så vil jeg starte med at putte læbemad på. For at blive mærkeligt. Jeg tror også, det bliver pænt lidt. Oh my god, det bliver det mærkeligt nu. Men hvis det nu ikke skulle hjælpe det her med læbemad, så har vi altså noget brød, som skulle formindske styrken lidt. Og det er altså jalapeno, vi spiser her. Og med kerner, for ellers så er det snyd. Jeg tror, du har nok på. Jeg tror også, jeg har nok på. Så er det min tur. Ja, den er i hvert fald meget klistret, kan man sige. Det skal den helst. Må jeg smage? Kæft, det føles sådan lidt. Ja. Men helt ærligt, jeg tror, det virker. Jeg håber, det virker. Det er meget svært at få af. Det er sådan lidt dumt. Ja. Yes. Så er vi ved. Jeg er klar. Fuck. Vent lige, jeg sidder. 3. Hvorfor kan vi ikke det? 2. 1. Er du klar? Gå over. Slut! Det er slut! Det hjælper ikke. Det hjælper heller ikke med mig. Slut! Brød! Fuck! Det er dejligt med brød. Jeg synes faktisk, det hjælper. Lidt på. Lifehack busted. Jeg var rigtig for noget brød. Ej, men jeg kan få mælkesnitte. Ja. Nu synes jeg også, det er Det der hjælper. Ej, det er faktisk ikke så stærkt mere. Hvorfor tager det ikke dit sugerør af? Say what? Den var her før. Wait, what? Hvordan? Nå. Hold da. Ja. Ja, det. Ja. Brød hjælper. Jeg kan sige, brød, det hjælper. Men læbemad, nej. Og vi vil ikke røre det, jeg gør det derhjemme. Jeg har ikke det med læbemad. Du må gerne prøve at spise noget stærkt. Ja.
Og så til brød. Fordi det virker. Fui. Okay. Men ja, det var jo sådan set den video. Den sidste. Nå ja, det var så hente det. Men den her, den virker. Ja, det med vandet virker. Er du det klar? Ja, det gør jeg. Ja. Altså, bare lige, må jeg ikke bare lige hurtigt få en eksterning, bare sådan der. Vi er Cheetos. Hej. Skal vi ikke lære noget med dem i stedet? Jo. Nej, Jule! Dem skal vi male sig på. Der er mange kalorier i Cheetos. Dem kan vi jo få måle. Nå ja. Tager du den lige hurtigt? Må jeg gerne måle? Ja, det kan du se, det er der. Ja. Så sætter jeg mig lige hurtigt over til jer. Det tog lidt tid. Ja. Vi går for hvor har jeg fået skruet på jeg tænker, det er nok. Så lægger vi dem ind tilbage i det. De kommer måske lige til at vente lidt på grund af det. Men det er også lige det. Skal jeg gøre det? Jeg er så hurtig til det der. Er du? Jeg kan gøre det, fordi jeg synes det. Så er det ikke så godt. Okay, vi laver dem lige stramt inden, så der ikke løber særlig meget. Ja, så de bliver så hurtigt varme. Okay. Fuck med det, fordi det er det, du siger. Han er min pappa, du ikke laver flere. Flere. Okay, er du klar? Okay. Skal jeg ikke gøre mere? Ja.
Skal jeg ikke ryste? Ja. Hvem skal så ryste? Hvorfor gider det ikke gå af? Men der er også en anden idé. Prøv lige at tage, prøv lige at tage en til pose. Så tager du 10 år flere banker. Henter du en? Tak. Vil jeg mose? Så håber vi bare, at det kommer til at være godt. Du skal lige have lidt. Så kan I se, at så gør man sådan her. Øj, hvorfor er jeg så dum op til sådan noget her? Skal jeg godt? Nej, jeg har den. Jeg har den. Er det godt nu? Nej, det skal lige modnes. Jeg tror, du skal skynde dig nu. Hvorfor? Okay, jeg er klar. Det er nok. Det er i hvert fald nok. Så ryster jeg det lige lidt. Du tjekker det. Du tjekker det. Så er det mere. Er det mere okay? Nej, jeg tjekker. Okay. Det ser fucking flot ud. Nu skal jeg vise, hvordan man rigtig tjekker. Okay, prøv at se, hvordan man tjekker. Sådan her. Kom nu! Jeg har gjort det nu. Kom, vi skal skynde os lidt nu. Okay. Så tager jeg bare en. Jeg tror, det bliver godt for det her. Ej, jeg tager sgu lige en meget på. 3, 2. Ja, det smager meget godt. Ja. Det smager godt faktisk. Markyros. Bare med. Ja, bare med lidt vand på, ikke? Ja, det er koldt. Lægger du den tilbage i skabet? Ja. Kom. Lægger du den tilbage i skabet? Hvor godt. Men jeg kan sluge Viggo med og sige tak fordi I så med. Og så håber vi, at I vil se vores videoer mange gange. Men det kan være, at jeg ses jo der. Hej hej.